Jamen, huset her bagved, det er det, vi kalder Kulbro Lab, vores laboratorie. Og det er sådan her, hvor vi arbejder med hele udviklingen af det, vi kalder Kulbroen, eller det, der hedder Kulbroen, også i folkemunde, som er den gamle bro, der er her bagved mig lige nu. Og det er jo et projekt, vi startede i 2014 cirka, som handler om at bevare dels broen, det var sådan udgangspunktet, men også lade det projekt være sådan en løftestang til hele Sydhavnen, så få noget fokus på, hvad det er for nogle værdier, der er hernede. Og det er alt fra værestedet til kunstnere herinde, til hvad hedder det, lydmiljø og musikmiljø, til det miljø, I selv kommer fra, osv. osv. Så det var ligesom det, der var hele ideen med det. Og der har vi lavet en lang række events og forskellige ting og sager siden 2014 og frem til i dag, og gør det stadigvæk, som handler om borgerinddragelse, som handler om at få opmærksomhed omkring Sydhavnen og selvfølgelig ikke mindst Kulbroen. Vores fokus er, hvordan vi får et samspil mellem både nye og gamle aktører hernede, og det har det til været fra starten af. Der var et projekt, der blev vundet sidste år i marts, og ligesom at få det realiseret i samarbejde med kommunen. Så hvis man kunne få finansieringen på plads her, inden der går alt for meget vinter i det igen i år, så ville det være fantastisk. Det er jo dels en finansiering i kommunen, men også diverse fonde osv. Så det er nok et lille puslespil, der lige skal gå op der. Så det var rigtig fint, hvis vi fik økonomien på plads i 2019.